Jens. Ord er hvad, Jens? Der er ikke noget ord, det er bare bonusklip. Okay. Så vil vi sige, værsgo til Jan Krabbe og klippet, og rigtig god fornøjelse derude på den anden side af bagskærmen. Ja, okay. Men en kendsgerning er det. Spillerne her på Københavns Rådhus balkon har sikret sig titlen af at være europamester i fodbold. Hvad er du så sur? Vil du ikke ud på balkonen sammen med de andre? Jeg vil så gerne fejre dig alle sammen. Hold kæft, hvor er det vælter for vælter, Carlo, der er oppe på